I aften der har vi en demoaften, hvor vi også har en masse smagsprøve. Og så har vi ved siden af, der har bestyrelsen lovet at uddele donation. Vi er gavnet lidt fra de der mønte, så vi har valgt tre ud i aften, hvor det har fået henholdsvis 3.500 og 3.500 og 2.000. Og det er til brug af brandværn og Skelle Idræts- og Gymnastikforening og BU i Rock. Vi får jo altid ansøgning ind, og det er både fra små med lidt til tombola og det ene eller andet. Og det synes jeg, vi er rimelig flink. Så længe vi har et fornuftigt resultat, så er vi villige til at give lidt tilbage til vores kunde, hvor det også handler her i brusen. Men det er sådan til, at man kan kun søge donation her i området. Vi går ikke til Sønderborg og Rosten. Det er vores lokale område og bruger af land, og ikke til kun enkeltpersoner. Det er til foreningslivet. Og så er du her i dag for at så få afrækt en donation fra bruger af brus. Hvor meget er det på i dag? Jamen, her får du at vide, at vi skulle have 3.500 kroner. Det er vi rigtig glade for. Vi hjælper brus, og de hjælper os. Og de ser jo årene af i og støtter os med alle vores opgaver, hvor vi sådan her, der er den eneste måde, vi har indtægt over, det er alle byens borgere, som er rigtig flitte til at støtte os med passiv medlemskort. Vi kalder et støttekort. Og brusen, de markerer så ved, at de også støtter os med en sum penge her i dag. Og de 3.500, som I får herfra, er de øremærket til et eller andet? Altså, vi har jo alle sammen rigtig store ønsker, og det er klart, vi i brandværn bruger dem til eksempelvis, får vi nye lommelygter, eller vi får nye støvler, eller ting, som gør det sjovere at være brandværn. Ikke fordi, at vi mangler ting, men det findes jo altid en luksusudgave, og der synes vi jo, at de frivillige folk, de fortjener også det bedste for at ligesom være med i brandværn. Og der er det jo, vi prøver at bruge de penge så effektivt som muligt for at få mest gode ting, hvor de kan have over, enten af personlige udstyr, eller støvle, eller hjelmlygte, eller hvad vi nu finder over hen ad vej. Hvad er du her for i dag så? Jeg er her i dag for at modtage en check fra busforeningen her i Brage. De er uden så venlige at give lidt penge til vores liv i Skelle. Det er vi enormt glade for. Og de penge, hvor vi får herfra, det giver blandt andet til vores børn gymnastikafdeling, hvor vi har en kæmpe stor gymnastikafdeling hos. Så det giver selvfølgelig til det, og jamen, altså, det giver jo ind i foreningen, men det giver jo mest til de børn. Så vi kan bevare de billige kontingenter, vi kører med uges. Men det kræver selvfølgelig også mange redskaber og diverse ting. Så det er super det her. Det er ikke første gang, I er herude for at modtage en donation fra Bror af Brugs. I har været herude før, ikke? Jo, det har vi har været her rigtig mange gange. Vi har fået det mange, mange år. Jeg kan selvfølgelig ikke lige huske for mange år, men det er i hvert fald mange år. Og det er utroligt dejligt, at de tilgodeser foreningen her med sådan cirka en gang i år. Ja. Det er vi glade for. Er det en gang i år, I får det, eller er det bare en gang hver anden, tre, fire år? Det er faktisk en gang i år. Det er det. Så det er fint. Så er I da rigtig glade for at bruge sig ude i Brage, hva'? Det er vi. Vi handler om øje, når vi har arrangement med os. Og det er klart, vi vil selvfølgelig gerne støtte det her. Fordi de er så venlige at støtte foreningen her i Brageland. Og det er dejligt. Vi tøster, det er rigtig god opbakning om i aften. Det må vi erkende.